Jeg har fået frimodighed til at tale nu, fordi Miriam har bedt. Jeg håber, I har fået sådan lyst til at lukke op og høre, hvad det her det skal handle om. Hvad Gud vil sige til jer igennem det her. I går der var vi i kapitel 1 i første Mosebog. Nu er vi kommet til kapitel 16. Ja, der ligger noget ind imellem, og det er så ikke noget, som jeg kommer til at beskæftige mig med, men det er der andre, der gør. Men vi efterlod Abraham og også Sara, selvom hun sådan var meget i periferien i går, der hvor de var vandret ud i tro og i tillid til, at det som Gud havde lovet skulle blive til virkelighed. Gud havde givet dem et løfte, og det var de så gået. De skulle få efterkommere, de skulle blive en stor familie, de skulle blive velsignet, og de skulle blive til velsignelse. Nu er vi kommet til kapitel 16. Det eneste vi indtil nu ved om Sara, hun har faktisk ikke sagt noget i hele den her historie, det passer desværre stadigvæk. Sara er barnløs. Sådan starter kapitel 16. Og der er jo sket en del siden kapitel 12 og kapitel 16. Der er også gået 10 år, der er sket noget, og det har ikke været skidt alt sammen. Altså Abraham, han er... Vi rykker lige lidt på det her, sådan teknikken den kommer til at passe bedre. Det er så fantastisk. Alle de her folk, der sørger for, at det bliver rigtig godt. I kapitel 12, der efterlod vi dem. Vi kom ikke til det selv, men vi efterlod dem, der var på vej til Egypten. Det var ikke særlig godt. Hungersnød havde drevet dem derned. Men de vendte jo tilbage. Senere hen hører vi om, at de faktisk, Abraham og Lot, får så meget ejendom, at de er nødt til at dele sig op, fordi det kan simpelthen ikke græs nok til dem begge to og deres hyrder. Vi hører om Abraham, som bliver velsignet af Melkisedek. Altså, der er sket noget godt. Sagen er bare, at det, som virkelig de har længtes efter, det, som det hele handler om, det er ikke sket. Abraham er ikke blevet med efterkommer. Det er ikke blevet til en stor familie. Velsignelsen synes at udeblive. Og det er jo det, der er udfordringen, og det, der er problemet for os her. Vi har også hørt om, hvordan Gud i kapitel 15 tager Abraham uden for teltet en aften, hvor tvivlen bare har kilet sig så meget ind, at den fylder for meget. Og det er næsten som om Gud sådan har taget Abraham under hagen, løftet hans hoved og siger, kig lige op en gang. Så stor, så mange skal dine efterkommere blive til stjerner. Og siden da, kan man sige, så har Abraham kunne kigge op og blive mindet om, at Gud er trofast, Gud holder ved sit ord. Hvor meget det hjalp Abraham, det får vi måske en fornemmelse af, når vi ser historien videre med Abraham. Gud stifter også lige der en pagt med Abraham, og interessant nok, så gør han det, mens Abraham sover. Og det er som om Gud siger til Abraham, det der sker, det sker, fordi jeg vil det, fordi jeg gør det. Det forhindrede jo ikke Abraham i at tænke, at måske kunne det også bare blive Melkisedeks, min træl, som skulle arve mig. Og i hvert fald har det heller ikke forhindret Hagar i at tænke andre planer. Hun var ikke med den aften derude foran teltet. Jeg ved ikke, om det havde gjort nogen forskel, hvis hun også havde fået lov til at stå der. Fået nyt håb, fået tillid til, at Gud står ved sit ord og holder sine løfter. Men i hvert fald, når vi kommer til kapitel 16, så er det her, at Sara ligesom kommer ind på scenen. Hun får replikker i fortællingen. Men igen, det starter simpelthen med, at Abrahams kone Sara fødte ingen børn. Wow. Hvor havde hun da haft brug for at være med derude, måske den der aften under stjernehimlen, og fået bekræftet Guds løfte. I hvert fald så hører vi nu om Sara. Og det vi hører om Sara lige nu her, det er egentlig ikke specielt flatterende. Det sætter hende egentlig ikke i noget sådan særligt kønt lys. Men ved I hvad? Nu er det her, den her fortælling, hele den bibelske fortælling, er jo faktisk ikke en sådan en fortælling om helte og skurke. Det er først og fremmest en fortælling om, hvem Gud er, hvordan han handler og hvad han gør. Det der med, hvad han gør, og hvordan Sara hun kommer til, det er sådan ikke særlig flatterende ved Sara, hvordan hun behandler Hagar. Det skal vi komme tilbage til. En egyptisk trælkvinde, som bliver behandlet dårligt, er en israelit. Og så havde vi lige i kapitel 15 fået ansøgningen af, at den her historie vender sig på hovedet 400 år senere, hvor det er israelitter, som bliver behandlet hårdt, ikke af en egyptisk, men en egyptisk farao. Og begge gange ender det med Hagar ud i ørkenen, israelitterne ud i ørkenen. Sådan er Guds frelseshistorie også. Vi skal vende tilbage til det med Hagar. Jeg har egentlig lyst til bare lige at stanse lidt ved Sara. Fordi, hvordan har det egentlig været at være Sara?
Der er noget af det, hun gør i den her tekst, som vi bestemt må tage afstand fra. Men lad os bare lige dvæle lidt ved, hvordan har det været at være hende. Som sagt, der er gået 10 år, siden hun sammen med Abraham forlod sit folk, sin familie, drog ud. Og det, som vi først hørte om, at hun fødte ingen børn, det passer stadigvæk. Hun har ventet. Hun har ventet i 10 år. 10 år, det er lang tid. Og det er specielt lang tid, hvis man ikke engang ved, om man kommer til at gå 10 år endnu. Ja, om det overhovedet nogensinde kommer til at ske, det som man har gået og ventet på. Det er ikke svært at forstå, hvorfor Sara er blevet tyndsligt, tyndhudet. Hvorfor tvivlen får plads i hendes liv. En tvivl på Gud, en tvivl på, om man har hørt ham rigtigt, om han vil gøre det, som han har sagt. Og er hans veje egentlig den eneste? Er det den bedste? Og hvad nu, hvis man måske selv kunne hjælpe det hele lidt på vej? Er det egentlig ikke okay, hvis bare man når målet? Er det så ikke sådan, så kan man godt gå en genvej eller en omvej? Skal man lige gå Guds vej, hvis nu man fører derhen, hvor det hele var tænkt at være? Er det sådan nogle tanker, Sara er begyndt at tænke? Jeg tror, de fleste af os skal sætte os i den situation, hvor det at vente, og hvor tvivlen sniger sig ind, godt kan gøre en kreativ. Måske ikke på en særlig positiv måde, men alligevel. Hvordan er det at vente? Vente på, at den ægtefælle, jeg så brændende har ønsket mig, må blive til virkelighed. Eller det barn, som jeg sådan håber at få, og det kommer bare ikke. Eller hvordan er det at vente på, at hende i min familie må komme til klarhed omkring tro og få en relation til Jesus, som det skal være. Hvordan er det at vente? Hvorfor handler Gud ikke? Hvorfor gør Gud ikke noget? Jeg har bedt, jeg har ventet. Og alle de der spørgsmål, de kan komme på plads. Og det her Sara, hun er. Det er det her, hun kæmper med. Og tvivlen får plads i hendes liv. Og det gør det på en sådan måde, at hun ligesom begynder at tage den plads, som kun Gud kan have i hendes liv. Tvivlen får plads, og så skubbes Gud ud og tilliden til ham. Og hun sætter sig selv på den plads, som kun Gud kan have i hendes liv. Det hun nu gør, inviterer Hagar ind til Abraham. Jamen selvfølgelig er det forkert målt med vores målestok. Det ved jeg faktisk ikke, om det var, hvor galt det var målt med den religiøse og kulturelle kontekst, som Sara, Hagar og Abraham levede i. Men det er for så vidt også lige meget. Fordi Hagar bliver jo på en måde sådan en surrogat mor for Sara. Hun er Saras trælkvinde. Hagars barn vil være Saras barn. Abraham vil få afkom. Er det ikke alt sammen godt nok egentlig? Og er det egentlig så moralsk forkert? Ja, det ved jeg egentlig ikke, men det er også lige meget. For det, som sker, det er, at Sara tager tingene i egen hånd. Hun lader tvivlen, den manglende tillid til Gud, gøre, at hun selv begynder at handle. Ja, var det så galt? Var det ikke okay med de der genveje, som hun kunne skabe? Men egentlig så... Ja, vi hører jo i historien, at Saras plan egentlig lykkes. Hagar går ind til Abraham. Hagar bliver gravid. Abrahams første fødte er på vej. Saras plan lykkes jo egentlig. Og alligevel så bliver det præcis Sara, der får så svært ved at leve i sin egen plan. Det fortælles om Hagar, at hun... Ja, og hvordan skal vi så forstå det, at hun begyndte at se ned på Sara? Er det sådan noget med den der gravide mave, den bare sådan skubber ryggen op, og man sådan kommer til at se hoverende ud? Har det noget at gøre med, at Abraham pludselig begynder at interessere sig mere for Hagar, end han gør for Sara, så føler hun sig overset? Uanset hvad, så står der om Hagar, at hun handlede ondt. Handlede ondt, og hun handlede så ondt, at konsekvensen for Hagar blev, at det var bedre at flygte ind i en ubarmhjertig ørken, end at blive der, hvor hun var. Sara giver Hagar skylden for, at det er nået dertil. Det er hendes skyld. Abraham, du må skaffe dig af med hende. Og det er interessant at se, hvordan det her det er. Først så giver Sara Hagar til Abraham. Hun kan være din anden kone, eller hvad skal man sige, din trælkone. Og når så Hagar bliver gravid, så er det pludselig blevet sådan, at nu er det så Sara, der skubber Hagar over til Abraham og siger, det er hit problem. Abraham skubber hende tilbage til Sara og siger, at hun er jo din trælkvinde. Og har vi lyst til at sige, ja, men du er altså også far til det barn, som hun venter Abraham. Uanset,
så er det gjort så ondt det her, at der må noget andet til. Vi ved som sagt ikke, hvad det var, hun gjorde, Sara. Vi ved, at det har gjort ondt. Og det har gjort rigtigt ondt. Så ondt, så Hagar har lyst til at give slip på hele sit sikkerhedsnet og sige, en barsk, ukendt, ubarmhjertig ørken er simpelthen bedre end at blive her, hvor jeg er nu. Som sagt, det vendes på hovedet 400 år senere. I den her historie, lige nu, så findes der kun tabere. For det gør der, når had, misundelse, ondskab, tvivl får lov til at flytte ind i vores liv. Får lov til at styre. Hagar, hun mister hele sit sikkerhedsnet. Sara, ja, hun mister helt konkret sin slave. Abraham må se den kvinde, der bærer hans førstefødte, forsvinde ud af hans liv. Og det er så her, vi møder Hagar nu. Vi møder hende i en ørken, og nu skal resten af det her, eller resten af kapitlet i kapitel 16, det handler så om det her møde med Hagar og en Herrens engel ude i ørkenen. En Herrens engel. Ja, hvordan er det egentlig med en Herrens engel? Er det Herren selv, der kommer? Egentlig er det ikke så vigtigt, nogen har tænkt på. Er det ikke en måde, hvorpå Jesus optræder, inden han bliver menneske og fødes ind i vores verden? Han er der jo med fra skabelsen af, som vi ved. Uanset om vi nu tænker på, at det er Herren selv, det er et Herrens sendebud, om det faktisk er Jesus, vi møder her i det gamle testamente, som rigtig mange fortolkere har set, så er det, vi skal høre og det, vi skal forstå, det er, at her møder Israels Gud Hagar, den egyptiske trælkvinde. Om han så gør det igen med sendebud eller noget andet, det er ikke så vigtigt. Jeg ved hvad? Jeg synes, at det er på mange måder, som sådan, når man ser det her tema, man ser en ørken, vi hører om en brønd, vi hører om en kvinde. Det er næsten som om, her er et tema, som hvis vi følger det igennem den bibelske historie, så skaber det en forventning til os, at her sker noget. Sød musik opstår. Kan I næsten høre den der filmmusik, som vi ved, at nu kommer der til at ske noget godt? Det kan få os til at tænke på Rebekka og en brønd. Hun bliver kone til Isak. Det bliver mødet, som Moses har med en brønd og Sifora, der også starter et nyt kapitel for ham. Men måske mest af alt kan vi komme til at tænke på historien om Jesus og den samaritanske kvinde med brønden, med Jakobs brønd, oppe i Samaria. Det giver os en forventning om, at der kommer noget godt ud af den her historie. Det er et møde, som siger noget helt fundamentalt om, hvem Gud er. Uanset om vi så møder ham som Herrens engel eller hvordan. Og det her møder, som tvinger os til at gentænke, hvem det er, Gud møder. Hvem det er, han bruger tid på. En samaritansk kvinde ved Jakobs brønd i Samaria. En egyptisk trælkvinde på flugt for sin herre eller sin kvinde. Sagen er jo, at den her historie ikke kun handler om Abraham og hans historie. Den handler også om Hagar lige nu. Det er som om, der er en lille frelseshistorie i den store frelseshistorie her. Og som giver os frimodighed til at tænke, jeg håber måske ikke med i den store historie, men selv i små historier møder Gud mennesker. Her møder han altså Hagar. Og ved hvad, han gør det ved at kalde hende ved navn. Han kender hende faktisk. Han siger, Hagar. Ja, og han ved også, hvordan hun har det. For det næste, han siger, næsten som sådan hendes efternavn, Saras trælkvinde. Han ved, hvem hun er. Han ved, hvad hun hedder. Men han ved også, hvordan hun har det. Kan vi ikke kende det fra os selv? Vi er et eller andet sted. Og så bliver vi genkendt af nogen, som kender os, genkender os, kalder os ved navn. Især hvis man er kommet hen et sted, hvor man måske føler sig lidt alene, som den eneste, der er der. Hvor er det bare skønt så at blive genkendt. Det gør noget til os som mennesker at blive genkendt, at blive set. Ja, set. Man kan også blive set og så blive overset. Det, som sker med Hagar, og det, som gør godt for os, det er, når vi bliver set. Vi bliver genkendt. Vi bliver anerkendt. Sådan er Gud. En Gud, som kalder Hagar ved navn, som kalder os ved navn, som siger til Israel, jeg kalder dig ved navn, du er min. Hagar, jeg kalder dig ved navn, du er min.
Og så går Gud i dialog med Hagar. Han spørger hende. Han spørger hende, hvad hun laver midt i den her ørken. Langt væk fra det der sikkerhedsnet, som jo på mange måder er spændt ud under en trælkvinde. Man hører dog til et sted, der hvor hun var en del af Abrahams lejr og Abrahams familie. Og det interessante er, det er at lægge mærke til, at Gud spørger jo ikke, fordi han ikke ved det. Gud spørger, fordi han vil hende. Lidt på samme måde, som han spørger Adam. Adam, hvor er du? Eller Jesus spørger den lamme ved Bethesda dam, vil du være rask? Eller spørger den syge, hvad skal jeg gøre for dig? Det er jo ikke et spørgsmål, som egentlig kræver et svar, for at vi kan komme videre, men det er et spørgsmål, som siger rigtig meget om, hvem Gud er, og hvordan Gud handler. At Gud går i dialog med os. At Gud vil en relation. At Gud kommer os i møde og inviterer os ind i det her. Han vil os. Han vil samtalen. Og det er i hvert fald noget af det, som vi tager med os fra den her historie om Hagar. Det svar, som Hagar får, det må da overraske i første omgang. For hvad er det egentlig, Gud siger til Hagar? Han siger, gå du bare tilbage. Gå du bare tilbage til Sara, vend om. Og så siger han endda, og find dig i den behandling, som Sara giver dig. Han stiller altså ikke i udsigt, at det her kommer til at ændre sig. Han siger ikke, nu skal jeg nok sørge for, at Sara hun kommer til at behandle dig godt. Nej, han siger, gå tilbage og find dig i det, som Sara gør ved dig. Og så vender Hagar jo rent faktisk tilbage. Det kommer vi til at høre lidt mere om her. Hvorfor gør hun egentlig det? For jeg tror, det har at gøre med det der med at være set, det at være genkendt. Man kan også nogle gange overveje, hvad er det egentlig, Gud siger til Hagar, som også giver hende mod på at vende tilbage. Ja, hun får jo et løfte, og det er jo rigtig svært at læse det her, som Gud siger til Hagar, ind og sige, hov, var det ikke det, du sagde til Abraham? Jeg vil velsigne dig, du skal blive til et stort folk, jeg vil velsigne din efterkommer, jeg vil tage mig af dig. Jamen, var det ikke Abraham, Gud sagde til? Jo. Men han kan også sige det til en egyptisk trælkvinde. Og der i finder Hagar en frimodighed til at vende tilbage. Uden en tro på, at så er de ydre omstændigheder blevet anderledes. Det minder os om rigtig mange andre personer i Bibelen, som Gud også møder. Og hvor det er mødet, der giver dem mod på at starte igen, giver dem ny frimodighed til at komme i gang. En frimodighed, som ikke måske ændrer på de ydre omstændigheder. Tænk på Elias, da han er kommet til Horebs bjerg. Gud siger ikke, at nu kommer Jezabel til at bøje knæ for dig. Alligevel finder Elias mod til at gå tilbage. Sådan kan det minde os om andre historier. Det kan måske især også minde os om kristne rundt omkring i verden. Hvis liv godt kan minde lidt om Hagars liv. Gud fjerner ikke det, som er svært. Han siger ikke, nu skal det gøre dit liv let. Nej, han går med. Og midt i livet og midt i lidelsen, lader han dem vide, at de er set og de er genkendt. Og så er det også historien om, når den fortsætter om Gud, hvordan til allersidst ikke bare er til stede i lidelsen, men tager lidelsen på sig. Lidelsen, som vi kender, den lidelse, som påføres os, men jo også den lidelse, som vi kommer til at påføre andre. Og deri gemmer der sig et kæmpe evangelium. Det, som Gud lover Hagar, og det, som vi genkender fra andre, er Guds løfter, som han, dem, som han sagde til Abraham, nemlig, jeg vil gøre dine efterkommere talrige, så de ikke kan tælles. Du skal føde et barn. Ja, du skal føde en søn. Og ved du hvad? Hun kender allerede hans navn, at han skal være Ismael, for Gud er en Gud, som hører, og det er det, som Ismael betyder. Altså, Hagar møder Gud, som fortæller hende, at hun skal føde en søn, og at han fortæller hende, hvad navnet skal være. Det er præcis det samme, som siges om Isak. Og ved hvad, det er også det samme, som siges om Jesus. Det er det, som Josef får at vide, da han skal blive, at han får at vide, at Maria er med barn. Hun skal føde en søn, og du skal give ham navnet Jesus. Hagar er faktisk i rigtig godt selskab her, kan man sige.
Og hvad var det så, Gud sagde? Altså, hvad var det her løfte til Hagar egentlig? Ja, altså, vi ser jo, hvad det har af konsekvenser, når hun hører det. Hun samler sit liv op, og hun går tilbage. Det gør hun, fordi Gud har set hende, og Gud har givet hende et løfte. Men hvordan skal vi så læse det næste, det som siges om Ismael? Og det er noget, som fortolker og oversætter har diskuteret. Og jeg har lyst til bare lige at røre ved det her, fordi præcis den her historie så ofte bliver brugt til at forklare en nutidig konflikt om mellem araber og jøder, mellem muslimer og jøder. Og det har jeg bare lyst til at sige, det tror jeg ikke, vi skal bruge den her historie til. Og måske kan det, som siges til Hagar, rent faktisk måske læses mere positivt, end vi sommetider gør det. Hun har som sagt fået et møde, et løfte, og det går hun på. Men hun får også at vide, vil du være din søn? Han skal være som et vildæsel, og det kan lyde rigtig negativt. Men ved du hvad, det kan også være, at Gud siger til hende, Hagar, du er slave, det er din situation. Sådan en situation skal din søn ikke være. Han skal være fri. Han skal, og så står der, leve blandt sine brødre. Kan det lyde som en konflikt med sine brødre? Ja, det kan jo også betyde, at han skal leve som nomade, altså være den der omvandrende, der aldrig nogensinde får fast grund under fødderne. Han skal leve, og så er det spørgsmål om det er en konflikt, eller det for en faktisk er sådan en geografisk betegnelse, at han skal leve øst for sine brødre. Det er i hvert fald der, vi finder araberne senere hen. Det interessante er, at hvis vi ser på arabiske oversættelser af de her tekst, så er Ismael knap så negativt skildret, som vi samtidig gør. Det var en kommentar til, at vi måske nogle gange bruger det her sted på en måde, som ikke giver, som det ikke berettiger til at gøre omkring en nutidig konflikt. Lad det være, Hagar vender tilbage til det samme, men hun vender jo alligevel tilbage selv som en anden. Det er sådan kapitel 16 slutter. Vender tilbage, men ikke inden, at hun har mødt en Gud, som hun siger, har set mig. Og det ligger i det navn, som hun kalder den her brønd, Be'er Lachairoi, for det er Gud nemlig. Gud er en Gud, som hører, derfor Ismael. Gud er en Gud, som ser. Sådan kendte Hagar sig set. Og set, ikke bare set og så overset, men set som anerkendt, taget ind, kan vi sige godkendt. Hagar er blevet kaldt ved navn, blevet genkendt som Saras slave, ganske vist, af Gud selv i form af en engel. Han har bekræftet det ved at give hende det her navn, den søn, hun skal bære. Og Hagar selv har kaldt Gud ved navn. Og så forsvinder Gud ud af historien. Herrens engel er væk, og Hagar går tilbage til der, hvor hun kom fra. Forholdene, jamen, de har ikke ændret sig. Men Hagar er blevet en anden, for det gør møder med Gud ved os. Det ændrer os, det forandrer os, når vi ved os set og hørt. Alt det her, det siger noget om Hagar, men ved hvad, det siger først og fremmest noget om, hvem Gud er og hvordan Gud er. At ingen af os nogensinde kommer uden for der, hvor hans radar ikke kan nå os. Ingen kan komme så langt væk, at Gud ikke kan nå os, og at Gud ikke vil gå med. Sådan er kapitel 16, men jeg har lige lyst til, at vi også bruger lidt tid på kapitel 21, og det kan jo være nu, I bladrer om på den, hvis I ikke har den. Det var ikke en af de tekster, vi hørte læst op, men jeg tænker bare, at den er super vigtig alligevel. Og det er, når vi kommer til kapitel 21, der er jo gået lang tid, vi har fortællingen om Sodoma og Gomorra ind imellem. Rent faktisk er der nok gået omkring 16 år. Og det, som vi får at vide her, det er, at den der konflikt, som var mellem Hagar og Sara, den er ikke forsvundet. Den blusser op igen i hvert fald her. Dengang så handlede den om, hvem der var mest gravid, og det var jo Hagar. Nu handler den så om, hvem af de her to sønner, Sara har jo født i mellemtiden, nemlig Isak, han er blevet 3 år gammel, han skal vendes fra nu, og det skal man fejre. Og pludselig går det op for Sara, hov, der er jo en, der står i vejen for min søn. Hvem er det egentlig, der skal arve? Der er jo ingen tvivl om, hvem der er Abrahams førstefødte. Det er Ismael. Men det her, det bekymrer. Ja, det gør så meget ved Sara, at hun går til Abraham og siger, det her, Abraham, det må du gøre noget ved. Og det, han skal gøre ved, det er, send trælkvinden Hagar og hendes søn bort. Og det ender Abraham jo med at gøre, sådan som vi kender det fra fortællingen fra kapitel 21. Han ender med at må sende Hagar
og sin egen førstefødte bort. Det forlanger Sara, men Gud siger faktisk også til Abraham, gør som Sara siger. Giv slip, send hende bort. Det er ikke sådan historien, den skal gå videre. Det er Isak, ikke den plan, som Sara hun fik skaffet af vejen, og som kom til at spænde ben for hende selv. Det er ikke den vej, det skal gå. Mit løfte er knyttet op mod Isak. Men ved du hvad, Abraham? Du skal give slip, men jeg giver ikke slip på Hagar og på Ismael. Mit løfte står først. Det er som om Gud siger til Abraham, du kan ikke nå din førstefødte længere. Du kan ikke nå ud til Hagar. Men ved du hvad? Min arm er aldrig for kort. Det er din, Abraham, men det er min ikke. Og i sidste ende, så er det det, der bliver afgørende. Det er det, der betyder noget. Og her er der jo en kæmpe trøst, en kæmpe opmuntring for os. Os, som ikke kan nå dem, vi så gerne vil hjælpe. Hvad enten det er vores børn, som vi synes er rodet ud i noget, hvor de ikke skulle være. Vi kan ikke nå dem. Eller det kan være den der gode veninde, som er røget dybt ned i en depression, og vi kan bare ikke gøre noget. Guds arm er ikke for kort. Og ingen kan komme så langt bort, eller så langt ned, at Guds kærlighed ikke når dem. Og Guds omsorg ikke gælder dem. Lidt senere ser vi det bevist igen, hvordan det er. Vi kan ikke komme uden for Guds rækkevidde eller Guds hørevidde. For da Hagar ikke længere kan klare det der med, at madsækken er tom, vandflasken er tom, drengen græder, og hun er ude af stand til at gøre noget ved det. Det eneste, hun kan gøre, det er at flytte sig så langt fra lidelsen, at hun ikke kan høre den. Er det sådan, vi nogle gange gør det, når det bliver for svært at være i lidelsen? Vi lukker af for den, flytter os uden for den. Lad være med at besøge dem, som har spørgsmål, vi ikke har svar på. Lad være med at være sammen med dem, som vi ikke kan gøre noget for alligevel. For det er så svært at være der i lidelsen og så være magtesløs. Sådan er Gud ikke. Og på et tidspunkt her i historien, så hører vi om, at han puffer til Hagar, da hun har lagt sig så langt bort, at hun ikke kan høre Ismael græde. Og så åbner han hendes øjne. Åbner hendes øjne for noget, som måske var der hele tiden, men som tårer havde blændet, hvad ved jeg. I hvert fald så siger han til hende, du ligger jo lige ved siden af en brønd. Og sådan griber Gud ind og viser en vej videre frem for Hagar, men også for Ismael. Fortællingen om Hagar, den slutter sådan her. Gud var med drengen. Han voksede til. Han slog sig ned i ørkenen, og han blev bueskytte. Altså ikke en, der dyrker jorden, men en, der lever frit. Han boede i Parans ørken, og hans mor tog en kone til ham fra Egypten. Sådan glider Hagar ud af fortællingen. Ismael dukker op igen, når vi kommer til kapitel 25, hvor han sammen med sin bror Isak skal begrave deres far. Det ser i hvert fald ikke ud, som om der her er en konflikt imellem de to. Men om Hagar, jamen, vi ved faktisk ingenting. Vi ved, hvor Sara er begravet, vi ved, hvor Abraham er begravet osv. Hagar, nej, vi aner ikke, hvad der skete med hende. Hun får ikke et gravsted, i hvert fald ikke i historien. Men gennem hende har vi lært noget om Abrahams Gud, om Israels Gud. At han er en Gud, som ser, at han er en Gud, som hører, en Gud, som kender os og kalder os ved navn. Og en, hvis arm ikke er for kort til at nå os. Det er ham. Det er ham, vi møder i Kristus. Det er ham, vi møder i Jesus, som den, der også standser, når en hedninge kvinde kalder på ham og siger, min datter er syg. Som ikke har så travlt, at han er på vej til sin sidste store mission i Jerusalem, at han ikke lader sig standse af en blind Bartimæus på vejen i Jeriko. Han er en, som kan græde med Martha og Maria, da deres bror Lazarus er død. Og til sidst viste han, at han ikke går væk fra eller uden om smerten. Nej, han tager den på sig, og han bærer den. Der er en smerte, som han må bære for os, nemlig den forbandelse, som har afskåret os fra det fællesskab med Gud, og som har ødelagt fællesskabet imellem os i den verden, vi lever i. Og indtil den dag, hvor den smerte og den forbandelse forsvinder,
så vil han være der og bære lidelsen sammen med os. For den Gud, som vi kender igennem Jesus, er ikke en Gud, som er fjern. Det er ikke en Gud, som afskærer sig selv, for vores synd er for hellig til at omgås den. Nej, han siger til os, når det gør ondt, og når vi gør ondt, jeg er her. Jeg er lige her. Lige midt i din smerte. Jeg er mere end det. Jeg er nedenunder den. Jeg bærer den for dig. Og til sidst, så gør jeg den til min. Tag den på mig. Og når vi spørger vidt i vores egen smerte, Gud, hvor er du? Hvorfor griber du ikke ind? Så peger Gud på korset og siger, her finder du mig. Her er jeg. Din smerte er ikke fremmed for mig. Jeg flygter ikke fra den. Jeg gør den til min. Jeg bærer den for dig i sidste ende. Lad os takke Gud for det. Herre, tak, at du kender vores smerte, at den ikke er fremmed for dig, og at den heller ikke gør os fremmed for dig. Tak for fortællingen om Hagar, men allermest tak, at du på korset tog vores smerte, vores skam, gjorde den til din og satte os fri. Sagde til os, jeg er en Gud, som ser, jeg er en Gud, som hører, jeg kalder dig ved navn, du er min. Amen.